Dags, og velkommen til. Det her er mit kreative værelse, og det har det været et stykke tid nu. Og nu tænker jeg på, at jeg vil lave det om. Igen. Jeg har haft det sådan her et stykke tid nu. Det er ikke derfor, jeg tænker, at jeg vil lave det om. Jeg synes, der er måske nogle funktionaliteter, som godt kunne have været bedre. Og så tænker jeg, hvad er bedre end at få det lavet om? Jeg kunne godt tænke mig at få en dør på igen, og det er ikke rigtig muligt, når den der reol, den står der. Så en dør, den skal på der, og den står ude i gangen. Så kan vi få den på plads. Fjern så meget herindefra som overhovedet muligt. Inkluderer de der dyner, der har hængt op i loftet her, hister her alle vejene. Så jeg har planer om at lave fuldstændig om herinde. Jeg skal starte et sted. Og jeg kunne virkelig godt tænke mig, at jeg var så praktisk anrettet anlagt, at jeg startede herover. Og så fik fjernet det her på den væg her, fordi så kan jeg sådan set tage det der skrivebord, tømme det, og så skubbe det herover til. Fordi det er så langt mine tanker og mine idéer, de er kommet indtil videre. Så må vi se, om det bliver til noget. Og rømme væggen her. Sat sig på, at det bliver startskuddet hertil. Det bliver startskuddet. Jepper. Og så skal jeg lige have fundet ud af, hvordan jeg sætter den der webcam op derovre. Der skal højst sandsynligt noget værktøj til, en eller anden har et spændebånd eller sådan noget. Ja, Peter, han har været på besøg i den lille djævel. Og så tænkte jeg på, at min PC, den kunne måske stå her. Snil stå derinde bagved og køre, mens jeg så lige producerer det. Men jeg skal lige finde ud af, hvordan dagen jeg sætter dem fast der. Og så kommer man bare til at vende på hovedet, så må jeg se, om jeg kan flippe den ind i post på computeren. Ja, det skal vi bruge mere tid på. Den der kommer derop, og det bliver nok det næste, I ser. Og så bliver det en timelap af mig forhåbentlig rømme den væg derovre, tømme bordet, vende skibet om og rykke ting ind igen. Jeg håber, det bliver sådan, det bliver. Og hvis det ikke bliver sådan, så er det noget puls. Men det er ikke nok at gå nu med. Er det, jeg vil nu? Over i værkstedet, finde værktøj. Sådan der, dit hoved der, yes. Så er lige nogle skruer. Har vi ikke nogle skruer til løs til at ligge et eller andet sted? Det plejer jeg som reelt at have. Det er så sjældent, jeg rydder op herude, så det kan jeg slet ikke forstå, jeg ikke har. Der ligger der en enkelt en der. En enkelt en derovre. Den kan vi godt bruge. Har vi flere derinde? Ja. Vi har gået hjem med en til. Det er lige det var lige det, vi skulle bruge. To stykker. Og så en gang patentfond, det havde vi herovre. Hvad skal vi bruge alle det værktøj til? Det ved jeg faktisk ikke. Men vi skal have et sted at lægge skruerne, for jeg ved, der kommer til at være mange skruer. Jeg tror faktisk ikke, jeg får brug for det der. Vi satser. Vi skulle have haft en trappestige, så vi kunne nå det herop. Uden problemer. Så kom den op og hænge. Så hænger den lige så fint lige der. Så regner jeg ikke med, at jeg render ind i den, eller løber i vejen, eller noget som helst med den. Det var i hvert fald min plan. Det er det, jeg satser på. Så er det i gang med at ryge op her og få pillet ting ned og noget. Jep, nu skal der ske noget. Nu skal jeg spurgte måske noget nu. Thank you.
Vi går da bare lige igen, for det der, det er jo en stjerneskrue. Og jeg har kun torken med. Tork 20. Så. Vi skal lige over værkstedet igen. Det gør vi lige. Kom blot med mig. Så går vi denne vej. Lægger lige den kasse der. Lige under der, dog. Nej, vi må gå igen. Vi plejer at få så meget motion i løbet af sådan en oplevelse og en optagelse. Så det skal nok blive godt. Dem syges. Så er vi smadig. Hold kæft, det gik næsten stærkt. Næsten. Hej ho, hej ho, til værkstedet vi går igen. Simpelthen utroligt. En bævskider. Det kunne være rigtig, rigtig godt lige at få sådan en med over. Fordi jeg har masser af sådan nogle strips inden under mit skrivebord. Og jeg går ikke ud fra, at jeg vil have kablerne til at hænge sådan igen. Satser vi på. For så er det spildt af strips, og så kan vi så sætte nogle nye strips samme sted. Fæ, not so much, nej. Så vi skal lige have sådan en bævskider her. Og den tror jeg nok, den lavede med i kassen her. Vi tager lige den her med. Sådan, tilbage igen. Hvor vi kom fra. Men jeg regner med, at vi tager de to møbler der, og så sætter vi dem her hen langs med. Og så skal jeg finde ud af noget med det strøm. Strømmen er også rimelig væsentligt, at jeg fik placeret det rigtigt. Så når jeg trykker på en knap, så tænder jeg for en sektion, som jeg havde arbejdet sammen med. For eksempel når jeg filmer, så er det alt mit kulislys, der bør være tændt, og ikke også mit anlæg. Og når jeg sidder og arbejder, så er det kun mit anlæg og min computer, der skal være aktiveret. Så det skal jeg lige have fundet ud af, hvordan jeg gør. Men strømmen skal blive organiseret rigtigt i hvert fald. Det er en vigtig ting den her gang, at jeg får det gjort korrekt. For det var aldeles ikke korrekt sidste gang. Der var det noget G. Nu skal jeg have min højtaler til at stå der. Og jeg regner ikke med at lægge dem der ind under, som jeg gjorde før, fordi de kom til at være lige højt nok op, så når jeg sad og kiggede ind i skærmen, så blev den faktisk mørkere, og så tænkte jeg, åh, det er et fedt look. Så kom jeg ind og ser, så det var fuldstændig mat, og når jeg så rejste mig op, så var det sådan helt lyst. Så det du ud heller ikke. Så det skal ikke være på kasser. Og jeg vil ikke bare udnytte hele mit bord til det formål. Og så tænkte jeg også, at man kunne også optage heroppe fra det hjørne, og så hernede. Og så har min skærm til at stå der og lyse noget op. Jeg har nogle forskellige vinkler, nogle forskellige idéer, tanker og noget, som altid, så har jeg nogle idéer og nogle tanker. Og det er der, vi starter. Der er et dejligt tomrum og ekko igen. Så ser jeg lige, hvad det skal være herinde, og hvordan det skal se ud herinde. For så langt er jeg slet ikke kommet i mit hoved. Slet ikke. Det var bare det der med at få skilt ad, og så vi kom tilbage til station 0, skulle jeg sige. Tilbage til nulpunktet. Altså det er der, vi er nu. Nu er vi stort set ved nulpunktet. Så overvejer jeg lidt, om jeg skal have noget andet lys op, i stedet for den der. Og så overvejer jeg lidt, om jeg skal bruge nogle af de lys og lamper, jeg har til at lægge derude. Eller hvad dalen det her, det skal blive til. Det ved jeg faktisk ikke på noget andet tidspunkt. Så det er faktisk lidt en pøs. En pøs, man ikke ved, hvor man egentlig vil hen med det. Man ved bare, at man vil væk derfra, hvor man var. Fornyelse, det skal der til en gang imellem. Og det er nok det, der sådan lige skete lige der. Og så vil jeg se, hvad det bliver til, når det bliver onsdag eller torsdag. Jeg tror nok, jeg har 3 uger til det. Og så har jeg noget weekend og noget, som jeg også skal have brugt på det. Så. Men det fylder mig, og det er begyndt at fylde ind i huset også. Derfor skal det gerne være hurtigt overstået, tror jeg. Men det var det for nu. Så vi lukker.